Skal vi lave en ny? Alois, Er du gået i gang? Ja. Kan vi ikke lave Nu skal vi lave et skuespil. Alois. Ja, det ved jeg godt. Nu skal vi lave et skuespil. Ja, vi skal lave et skuespil. Ja. Og vi har overhovedet ikke forberedt os. Nej, overhovedet ikke, så det bliver nok lidt... Det er noget, vi lige finder på, så. Okay, er du moren, sagde faren eller et eller andet? Nej, jeg vil være barnet. Okay, så er jeg faren. Jeg er en teenager på 16 år, som hedder Sabrine. Og så er jeg moren, som hedder Bernadette. Og du er 42 år. Og jeg er 42 år. Ja. Jeg fjerner lidt. Nu løfter vi lige herover, så vi kan lave skuespillet herover, så Ja. solen ikke står i vejen. Så slukker jeg lige tv'et. Sekunder. Halløj! Ja, ikke lige der. Kan I godt se noget her? Der er skidt på vores, hvad hedder det? Vi skal lige rulle for, så I kan se noget, så vi ikke bliver helt sorte. Det kan vi jo ikke. Virker det? Ja, det virker. Twilight! Ja. Okay, jeg er moren. Ja. Jeg kommer. Hej mor, så er jeg hjemme. Jeg havde det lige så hyggeligt, hvor du ikke var her. Ja, man. Nå, hvad laver du? Jeg har som bare, hvad hedder det, været hos min kat. Hvad hedder han? Han hedder som bare Jonas. Jonas. Det er sgu da et grimt navn, mand. Jeg vil ikke have, at du skal se ham mere, og du skal fortælle mig det før. Nu ringer jeg og siger til ham, at du synes, han har et grimt navn. Ja, det gør du bare det. Fordi du har stuerrest i 2 måneder. Hej Jonas. Ja, jeg er lige oppe og skændes med min mor. Hun synes, at du har et grimt navn. Det var bare det, jeg ville sige. Den her komplicerer jeg. Ind på værelset der. Og det er nu. Er du med? Og jeg vil ikke se dig her igen. Er du med? Børn nu til tider. Skal man få lov til at se lidt blade? Mor, jeg vil godt have min telefon igen. Det får du ikke. Du kan få den igen senere. Og jeg vil faktisk også gerne have min blade, som du konfiskerede i sidste uge. Nej. Du må opføre dig pænt og være lidt ansvarlig for dine handlinger. Så her. Men så vil jeg ikke have, at du ringer til nogen. Og især ikke til far. Fuck, jeg hader dig. I lige måde. Det var vores skuespil. Var det godt? Skriv i kommentar. Hey, og hvis I finder nogle andre idéer, så bare sig dem til os. Skriv i kommentaren. Hej, hej. Hey. Hej. Okay, så stopper vi. Ja, stop.